Melodi Grand Prix har altid været hele Danmarks dårlige samvittighed. Det var det helt store samtaleemne på diverse skoler og arbejdspladser om mandagen, og man skulle helst synes, at det var noget lort over, at den forkerte sang vandt. Men fakta er, at Melodi Grand Prix er det mest succesfulde og længstlevende underholdningsprogram i verden, og mange af melodierne er udødelige i dag. Vi skal nu quizze i vores egen dårlige samvittighed. Der er 4 svarmuligheder til hvert spørgsmål, hvor et korrekt svar giver 1 point. Vi lægger ud med 5 spørgsmål om vores eget danske Melodi Grand Prix. Vågner op i min seng på en dum dag, dum dag. Kim Larsen har deltaget i det danske Grand Prix en enkelt gang. Det var tilbage i 1979 med Ud i det blå. Hvilken placering fik Kim Larsen? A. En førsteplads. B. En tredjeplads. C. En fjerdeplads. Eller D. En sjette plads. Ud i det blå, gå og gå til verdens ende. Man ved jo aldrig, hvad der kunne hende. Man ved jo aldrig, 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 aldrig. Han har i hvert fald skrevet en melodi, der hedder "Giver du et knus". Jeg gav det gerne, men nu er der altså et par andre, der skal give det. Det er nemlig 2 pensionister fra den skolegruppe nede i Strevsholt, har skrevet til, der i tidernes morgen hed Mellervang. De er ligesom pensioneret fra Mellervang og er altså på egne 4 ben nu. Det er Lotte Markussen og Bodil Agerskov, og til sammen her i sang nummer 3, der kalder de sig... Ja, hvad er det nu, de kalder sig? A. Laban. B. Tracks. C. Snapshot. D. Bobby Socks. Giv du et knus, før du forsvinder, før du bevæger dig ud af mit liv. Giv du et knus, i mine minder, var det langt mere end tidsfordriv. Denne optagelse fra Eldorado-studiet behøver vel næppe præsenteres. Men hvornår var det nu, Kirsten og Søren sejrede med Det lige det i det danske Melodi Grand Prix? A. 1982. B. 1984. C. 1985. D. 1986. Vi hopper frem til 1995. Store navne for 80'ernes danske rockscene har leveret de 11 sange til årets konkurrence. Denne her, sunget af Ulla Henningsen, endte med at blive nummer 3. Men hvem har skrevet Du kysser som en drøm? Er det A. Anne Dorte Michelsen? B. Sebastian? C. Lis Sørensen? Eller D. Anne Linnet? Kys min hånd, min mund og min fod. Kys mig tusind gange. Kys mig stærk som bange. Kys mig styrke og mod. Even love has a dark side. We pray and you hope it won't show. Senest i 2010 sang Brian Rice sin sang Breathing ind til en flot anden plads. Men hvad hed vindermelodien? Er det A. In a moment like this? B. Believe again? C. All night long? Eller D. Two are stronger than one? I
anden runde tager vi det store spring til udlandet og det europæiske Melodi Grand Prix. Save Your Kisses For Me var titlen på Storbritanniens bidrag til Eurovisionens Melodi Grand Prix i 1976. Sangen blev det suverænt største hit nogensinde i Grand Prix-historien. Hvor mange år havde det europæiske Melodi Grand Prix eksisteret på dette tidspunkt? A. 25 år. B. 20 år. C. 16 år. Eller D. 13 år. Kisses for me, save all your kisses for me. Bye bye baby, bye bye. Don't cry honey, don't cry. Don't walk out the door, but I'll soon be back for more. I 1988 sejrede en på det tidspunkt helt ukendt Celine Dion med Ne part de pas sans moi. Sangen vandt med kun ét sølvepoint over Storbritannien. Men hvilket land repræsenterede Celine? A. Frankrig. B. Luxembourg. C. Monaco. Eller D. Schweiz. I 1995 vandt den norsk-irske gruppe Secret Garden hele muligheden for Norge. Sangen hed Nocturne, men var oprindeligt et helt instrumentalt nummer. For at kunne deltage skulle der også synges en tekst, så hvor mange ord blev der lagt ind i den færdige melodi? A. 12 ord. B. 14 ord. C. 18 ord. Eller D. 23 ord. Over 30 år har de ventet på det, og i nat fik de det så, det verdensomspændende gennembrud med den første danske Melodi Grand Prix sejr siden 63. I år 2000 vandt brødrene Olsen det europæiske Melodi Grand Prix for Danmark. Men i hvilken by foregik den store begivenhed? A. Göteborg. B. Bergen. C. Oslo. Eller D. Stockholm. Senest i 2010 fik Danmark en flot 4. plads. Ingen kunne dog røre Tysklands Lene Meyer Landroth, der vandt konkurrencen. Men Danmark havde også aktier med i sejren. Hvordan? A. Sangerinden er født i København. B. Sangen er produceret af det danske producerteam DK. C. Sangen er skrevet af danskeren John Gordon. D. Sangen har været indsendt til det danske Melodi Grand Prix, men kom ikke med. I tredje og sidste runde er der tre spørgsmål, der kan handle om hvad som helst. Et rigtigt svar giver 2 point. Til gengæld er der ingen svarmuligheder. Out on a late night, way up to midnight, on with a bottle or two. What's the time? I'm getting out of my mind, I gotta get to you. Mary Ann hed det britiske bidrag til det europæiske Melodi Grand Prix i 1979, der foregik i Israel. Gruppen hed Black Lace med Alan Barton i forgrunden. Senere blev Alan medlem af en anden stor engelsk gruppe. Hvilken? Yeah.
Sanne Salomonsen har også været at finde i Grand Prix sammenhæng. Hvilket lands lokale Melodi Grand Prix fik hun en flot femteplads? Bang & Boomerang hed denne sang, der blev nummer 3 i Sveriges Melodi Grand Prix i 1975. Sangen blev et stort hit i det meste af Europa med ABBA, men blev oprindeligt fremført af denne duo. Hvad hedder duoen? Det var det sidste spørgsmål i quizzen om Danmarks dårlige samvittighed, Melodi Grand Prix. Her får I de rigtige svar. Nu er vi i stand til at vise, hvordan resultatet er blevet. Sådan her. Kim Larsen fik en tredje plads i 1979. På tredje pladsen ud i det blå med Kim Larsen. Og til sammen her i sang nummer 3, der kalder de sig Snapshot. Værsgo. Vandplaskeriet i Eldorado-studiet foregik i 1984. Det var simpelthen Anne Linnet, der havde skrevet Du kysser som en drøm. Vindermelodien i 2010 hed In a Moment Like This. Det første europæiske Melodi Grand Prix foregik i Schweiz i 1956, og derfor kunne man fejre 20 års jubilæum i 1976. Så var hun ved at tage både male, men hey, vi fik en tredjeplads. Ikke bare flot. Celine Dion repræsenterede Schweiz i 1988. Det er det højeste i meget, meget, meget lang tid. I Nocturne synges der kun 12 ord til start og slut. Imens i Københavns Lufthavn venter pressen og flere tusinde fans. Brødrene Olsen vandt det europæiske Melodi Grand Prix i Stockholm. Jeg har aldrig nogensinde drømt om, at der skulle blive mig den hæder til del. Det er jo ligesom, da Bjarne Riis vandt Tour de France, og da EM-holdet kom hjem fra, også fra Sverige i øvrigt. Den tyske vindersang er skrevet af danskeren John Gordon. Alan Barton blev i 1986 medlem af Smokey, som han indspillede hele 6 plader med. Sanne Salomonsen blev nummer 5 i det svenske Melodi Grand Prix i 2005. Det var den svenske duo Svenna og Lotta, der var de første, der fremførte Bang & Boomerang.